Nu kommer filmen Jeg er William. Og den har ikke været helt nem at lave. Hun har både lange stænger, og hun har store nødder. Lange stænger, store nødder. Nødder? Jeg skal altså lige tisse. Det er ikke. Nej, det er det ikke. Det er en genistreg. Jeg er William. Kommer her i biografen den 21. december. Arbejdernes Landsbank støtter dansk film.